sådan har han altid roligt. Ja, det skal han fandme holde op med. Ja. Jeg tror, vi skal tage ham ind i bassinet. Det tror jeg også. Ja, det er der, vi kan gøre det. Ja, vi skal lige have en anden kurs, Jeppe, før vi begynder. Vi skal mere mod styrbord. Og selvom båden den styres af styrmanden, så skal vi holde balancen. Hvad kan vi gøre i forhold til megafon? Vi skal ud og have en ordentlig motherfucker. Ja, men den her, det var bare på den billig. Jeg tror, den kan råbe dem op. Jeg køber en af nummer 40. Okay, om lidt, så tager vi 10 stærke efterfulgt af lange tag. Og igen efterfulgt af, at vi går ekstremt langt ned i kadencen. Det var lidt for tidligt i vandet. Lidt højere. Næste gang starter vi 10, det kommer nu. Okay, og overvandet er ved Jeppe. Lange tag! Før Jeppe. Skive højt! Og så sætter vi fremkørslen yderligere ned. Længere ned, Anders. Hold trykket! Laurits, han har en skide godt afvikling. Vældig godt lide hans afvikling. Ja. Jeg synes, Laurits han er faldet overraskende hurtigt ind i det. Han har altid været god. Og let ved det. Det er det, Lotte, hun siger, at han er musisk. Han har nogle forudsætninger, vi andre ikke har. Vi prøver stadigvæk at få det til at hænge sammen. Og Anders, du går yderligere ned i den sidste del af fremkørslen. Træ, skive lavt! Skive lavt, Jakob! Stadigvæk få det til at hænge sammen. Prøv at se, hvordan Thijs, han slipper det. Han sidder bare, han tager ikke ud tag. Han er ikke med mere. Kan du se det? Ja. Han har haft tendensen, at have det en gang imellem. En gang med så tager han sig sammen. Hold øje med toweren. Vi er kørt lidt for hurtigt den sidste del af fremkørslen. Vi skal længere ned. Det er lidt svært, det. Rolig! Langsomt! Glide! Så holder vi kadencen, og så sætter vi bare trykket op. Hold kadencen, og så trykker vi den op. Det kommer nu. Hold kadencen med. Pas på, Jonas. Det går lidt for stærkt nu. Følg 7-8. Følger! Stadigvæk skive højt. Jonas han er lidt for hurtig på hænderne der. Og nu begynder de at være slidt. Ja. Det kan du se. Nu går trykket også af helt automatisk. Nu er vi kørt herhen til. Jeg synes deres højde er blevet meget mere ens. Ja, nu. Well done, head coach. Ja, det hjælper. Hæng sammen. Skive højt. Ja, de er 50 meter mere op. Så skal
godt? Yes. Går det bedre med armen, Søren? Jeg ved ikke, hvad det er for en skraldegud, jeg har fået ud med ham, Søren. Der er ikke andet tøven her. Så er det skulderblader, og så er underarm. Jeg ved fanden ikke. Det går betydeligt bedre, når I alle sammen skiver højt hele tiden. Det gør vi fra nu af, der skiver vi højt. Der skiver I højt. Det går bedre. Og når jeg siger skiver højt, så er jeres hænder lige tæt på reglingen. Således at I skal føle, at overbladet de går heroppe. Fordi det andet, jeg lægger kørt med, det er for at undgå, at den hænger i min side. Så er det hvor det lavt, fordi hvis den hænger i min side, så fanger jeg den lige med overbladet. Den går ikke. Hør efter, hvad jeg sagde før. 1, 3 og 7. Det vil jeg kigge på derinde. Der skal rækkes ned til jer. Der skal rækkes ned, fordi vi kan se, at I har et problem der. Jakob. Det er noget, Jakob. Ja, i styrbord. Prøv lige at sige det igen. Dernede, så er din høje over så højt op, den kan. Men det jeg forsøgte at sige tidligere, det er, at det ser ud til, i hvert fald vi er to, at den er så højt række, at når I trækker, så trækker I lavere, end I burde gøre med den rækkehøjde, og så trækker I ned i styrbord. Og så er den i styrbord. Og det er for, at I kan komme til at vende den rigtigt, så drejer I den lidt for tidligt, før den er rent ud af vandet. Så trækker I det allersidst ned i styrbord i det øjeblik, at I slipper vandet. Så hænger den i styrbord. Det er derfor, I skal kigge på jeres rækkehøjde, når du kommer ind. Ja. Altså det jeg kan se 1 og 3 de gør, det er for at I kan komme ud af vandet, fordi den er rigtig så højt. Så trækker I ned til sidst. Ned i skødet. Og samtidig med I vender, inden I frier vandet. Det er fysisk helt naturlig ting, at den bliver trukket ned. Så det er ikke bare jer, der har noget teknisk, som driller jer. Det er også en indstillingsmæssig ting. Den tager jeg også lidt på mig, jeg ikke har set før. Ja, men den moderne roer international, der er man begyndt at række op. Fordi man vil hellere trække lige tilbage, end de gamle dage, der træk det hernede. Men der sker jo det, når vi er på det niveau, I er på, at vi vil gerne afvikle fornuftigt. Så har vi en tendens til at trække ned i maven. Og det er et rent begynderfænomen. Om 2 år, så har I det ikke mere. Og der går altså et par kilometer inden, at den sidder lige i skabet. Men vi snakker, den skal måske 1 centimeter ned. Det er sådan noget i den stil. Så det er ikke hjernedødt meget. Men det er nok til, at det går ind og forstyrrer jer, ser det ud til. Vi har bevidst rækket den højt. Okay. Ja, har I prøvet det? Okay, så tager vi den. I bliver siddende på jeres pladser. Og bagbord, de løfter over nok og trækker sådan et lille stykke. Trykker ned igen, trækker et lille stykke, trykker ned igen, trækker et lille stykke. Samtidig, så gør styrbord det samme. De skodder bare et lille stykke rundt, i princippet holder den. Trykker ned, så vi gør det alle sammen samtidig. Det var det, I prøvede i går, ikke? Godt. Du bruger dine egne kommandoer. Du skal bare sidde med stræk, du skal bare sidde og arbejde med hænderne.
Så I vender med armene nu. Jeg går lige udenom så. Så vil I fri deres spids. Jeg tror også det passer med, hvis vi går ind af nu her, så kan vi være inde til vi også får tid til at række den ned, før de går og tager afsted til hvad de nu skal. Det er også for dårligt, jeg ikke har set det før. Den der rækhøjde der. Har bare fokuseret så meget på andre ting. Det er for lange armtag, I tager. Styrbord, der skal skøje, I skal næsten ikke trykke. I skal ligesom bare holde og bare lige en ane, ligesom ane I trykker. Og bagbord, I skal kun et meget lille træk. Klar igen. Små bevægelser. Så prøver vi at lade være med at skøje i styrbord. Så holder I den bare. I stikker den bare ned, trykker ned, så den her op og ned. I skal ikke skøje. Bagbord roer. Der igen. Begge hænder på, Søren. Jamen, vender I ikke rundt, så I er på spidsen den her vej? Vær lidt risikovind. Okay. Ja, vi tager lige skøjtag over det hele, Jeppe. Kan vi måske få faciliteret, at selvom styrbord de sidder og holder den, at de så lige vipper årene op og ned samtidig? De skal køre op og ned. Så lige ret det. Ja, det gør jeg. At Søren han skal sætte i gang samtidig. Prøv at høre godt efter, også dig, Søren. Selvom du har åren dernede, så når bagbord de går op for at tage det lille knuptag der, så går du med op. Så alle årene går op samtidig, og går ned samtidig, går op samtidig, og går ned samtidig. Du skal bare ikke lave noget. Det er bagbord, der gør i det tilfælde her. I skal... Så et lille tag. Ja, det beslutter vi. Ja, det skal være lov. Så styrbord følger lige rytmen. No work, just rhythm. Meget funky. Så for helvede. Ja, det er bedre. Skal lige hjælpe med balancen, styrbord. Det er Anders. Det er alt for lange tag. Du tager så lange tag. Du skal derned og gøre sådan her. Mere skal du ikke gøre. Fordi i det øjeblik, du begynder at tage det lange tag, så svinger I den enten til den ene eller den anden side. Og så er styrbord, de kæmper. Styrbord, de skal bare sidde der og følge med op og ned. Og lige det sidste stykke. Det der med, at de skal arbejde sammen i den del af det også. Altså, den bliver gradvist trykket mere og mere over. Okay. Ja. Det er work in progress. Der er noget at arbejde på. Har vi gjort os? Kan du se noget, Jeppe? Kan du se noget? Ja, hold dig på den side her af kosten. Okay, forvært.
Skive højt. Nu må vi have fokus på, hvor dybt vi stikker. Ja. Søren, han er rimelig dybt. Jeg har spottet, som jeg ser det, så er det fordi, at den sidste del af Christians tag, eller den første del af det, så starter han i hele taget med lige at rykke med skulderpartiet. Ja, det gør han. Jeg har ikke lige sådan kigget efter det i dag, men det her spottet, det gør han meget. Men jeg tror, at det er det ryg, det trækker den ned. Nej, han gør det ikke så meget i dag. Han har haft en tendens til, at han har gjort det meget. Jeg tror, det ryg, det har været med til at få den på åren lidt hårdt i vandet. Og lidt dybt. Tænk på at trække lavt op til brystet. Lidt bedre. Mere nu. Den er stadig lidt for dybt, siger. Ja, var der lidt, men det var godt. Godt overdrive lidt mere. Og kun at overblade dig i vandet. Og det hører eftersyn. Træk lavt hen over knæene op til brystet, når du ikke stikker med dybt i indsat. Skive højt. Du må kæmpe med balancen. Det er første sted, prioritet 1. Det er rent ud af vandet og samtidig ud af vandet. Vi prøver lige at live den lidt op. Der kom lidt livligere, 8. Til 8. Så holder vi trykket, og så går vi ned i kadencen. Roligt. Roligt. Længere ned, Anders. Ja. Hvorfor har de så meget vandkontakt? Hvorfor har de så meget vandkontakt? Det havde de sgu da ikke på vejen ud. Vi går ned. Jeg kan slæve over på den anden side.
tænk på det, når du går i vandet, så tænker træk ned, og så op. Ikke? Og Jonas, pas på, når du lever op, at du ikke kommer for tidligt i vand. Ja, du skal ligesom følge. Du har en tendens til, at du går dit eget race lige der, når du går op. Dan, ja, du ved jo min kæphest med dig. Længere frem til taget. Nej, slet ikke. Slet ikke. Den der. Helt frem. Så det er Søren, der har problem med skulderen. Det er ikke dig. Vi skal også bare lige stemme det overens med, at han er så også på at vide, at han skal have røven mere med frem, så han ikke ligger sig ned i taget. Jamen, så det er lige mellemting. Jamen, ved du hvad, han kan blive strukket, kan han. Du kan det hele, Dan. Vi lavede den samme øvelse, som vi gjorde indledningsvis. Strakte ben. Og sidder over. Og den øvelse, når den sidder der, så bliver det med lodret overblad. Men ikke før den sidder der. Og det er jo lige nok den øvelse her, den går på. Men det kræver samtidighed. Så derfor skal I være skarpe, når I nu sidder der og kun arbejder. Så skal I finde en rytme. Og der er kun en, der laver rytmen her. Han sidder nede på 8. plads. Og der er det, åren skulle gerne komme hele tiden. Og i første omgang, der skiver I. Når vi nu behersker det, på et eller andet tidspunkt skal vi nok beherske det. Så går vi over til lodret overblad, så er det bare at køre. Okay. Vi kører bare. Strakte ben. Jeg kunne tænke mig at spørge dem om næste gang vi ligger stille, om de kan mærke, hvornår overbladet er under vand. For når de får at vide, at de skal sidde balance overbladet under vand, så halvdelen af dem har ikke overbladet under vand. Så jeg er ikke sikker på, at de kan mærke det. Tænk på jeres hænder. Det skal stadigvæk blive højt. Hænderne er samme højde over reglingen hver gang. Fast rytme. Jonas, pas på. Du er for hurtig. Og hæng sammen. Vel. Kunsten i det der, det er at få den der faste rytme i. Faste rytme. Og der er kun én. Det er ham, der I skal følge. Hvis han så laver noget arytme i det, så går det Anders Sand i det. Men det er det bedste, vi har lige nu. Det er ham, der hedder Anders, der sidder der. Og det kan godt være, at vi skal give ham skyld. Det ved jeg sgu ikke. Men der er på duberne. Antennerne skal være helt ude. Nu prøver vi så med lidt mindre kropsving. Lidt mindre kropsving, Anders. Således at åren kommer til at gå lidt livligere. Rigtigt. Så kan det være, at vi får det lettere. Lige før vi gør det, hvor mange af jer kan mærke, hvornår overbladet er under vand? Det er der ikke nogen af jer, der kan.
Prøv lige, for hver eneste gang der bliver sagt overbladet under vand og rolig klar balance, så halvdelen af jer sidder med halvdelen af åren over vandet. Prøv lige at mærke efter, når den er under vandet, hvordan det føles. Lige præcis, for hvis I slipper den, så siger det plump, og så ligger den, hvor den skal være. Så det, at halvdelen af jer ikke har den under vand, det tyder på, at I faktisk sidder og trykker lidt på den derinde, og tror, at I skal bestemme, hvor den skal være. Hvis I bare ligger oven i vandet, så ved den udmærket godt, hvor den skal være. Så prøv at mærke efter, hvor er den henne, når den har lagt sig, hvor den gerne vil. Så I gør det samme hver gang. Okay? Lidt mindre kropsving. Hvor er balancen henne? Den er der sgu ikke. Vent lige lidt. Hvem er det, der skulle rette den båd op her ved alt, hvor den hænger i styrbord? Hvem skulle rette den op? Må jeg høre? Der er kun en, der kan gøre det, det er styrbord. Så løfter man hænderne. Bagbord kan sgu ikke... Jo, så skal de til at bruge krop. Når den hænger i styrbord, som I ligger der, så er det fordi styrbord, de har for lave hænder, så løfter man lidt. Og det burde være en refleks. Ja, videre. Det er som om, at altså de kan godt lære at følge i én bevægelse, men den samme rytme kan de ikke tage med over i en anden bevægelse. 100% koncentration. Vær skarpe. De retter det lidt op. Den der øvelse skal vi have mere styr på, når du er ude. Jamen, den fortæller jo mange ting. Og det er eneste forskel på den der, og så vi tager Rosa, det er, der har vi en sædekørsel med. Og det er rent faktisk den her, der er den vigtigste. Det er, at man slipper vandet samtidig og rammer vandet samtidig. Og i den der periode, der er der balance. Den skulle være lettere at holde balance på end at ro normalt. Fordi fremkørslen i normal rotag, der er der en længere periode, hvor båden skal balancere. Det er der ikke her. Der er der stort set ingen periode. Så det den fortæller her, det er, at I ikke samtidig op ad vandet. Og så er der en tendens til, at den bliver trukket lidt ned til en eller anden side. Den hænger lidt i bagbordet nu, og når vi starter op igen, så hænger den sikkert lidt i styrbord. Så det er sådan noget æbler og pærer, der er blandt sammen. Så man kan ikke gå ind og så finret her. Man skal have rytme. Vi tager lige en gang til, før vi går over til almindelig ro. Ja, den er ikke så gal, den. Den er 7.25, så vi skal snart til at gå ind. Okay. Vi springer lige den over. Vi kører. Yes. Tjek jeres overblad. Ingen mærke efter. Er den, hvor den skal være?
vandet igen der. Hvad siger du? Jeg sidder Laurits og søger vandet. Ja. 6. Skiv højt. Hænderne lavere. Ind over Edding. Jamen, vi har træning i morgen. Sammen. Ja, sammen. Og vi kan lige opsummere det, når vi kommer ind, hvad vi er blevet enige om, vi gør. Og så ved jeg ikke lige, har ikke lige overblik over, hvor mange der er i Aalborg. Jeg er heller ikke selv i Aalborg i påsken. Der er kommet lidt pres på hjemmefra i forhold til at komme hjem. Min mor, hun er blevet opereret med hornhindetransplantation og sådan noget fjums. Skiv højt 6. Så jeg er sgu nok nødt til at prioritere at komme hjem, desværre. Så hvis der er nogen, der roer i weekenden, så kan jeg ikke være der. Nu er den der næsten. Ja. Hængerne af til bagbord. Du får øje med de der 2, 1 og 3. Det er dem, der gør det korrekt. Så det ser ud som om, at 3 i hvert fald er mere ens med 7 og 5. Den kommer samtidig i vandet som 7 og 5. Jakob har sådan set gode evner til at følge. Ja. Følge andre. Oh. Han har noget lettere med det. Og Theis, han gør det også fint nede på etteren der. Han er med de andre. Nu er det Jakob, der søger vandet. Ja, 3. Det er jo højt. Sådan. Ja, Jakob han søger. Søger igen. Du kan også se, Theis, han følger ikke bådens rytme. Lige pludselig kommer han med de der, hvor han kører låret over med starten der, ikke? Ja. Det falder væk om lidt. Og han har nogen, hvor han er hurtigere i afviklingen. Jamen, jeg tror slet ikke, han